Jeg ved det godt. Vi plejer at køre biler her på kanalen, men i det her afsnit, der sejler vi. Jeg sejler Sjælland rundt på den her BB12 racer. Det er løbet Sjælland rundt arrangeret af Helsingør Sejlklub, og det er sindssygt. Vi regner med, at det vil tage 40 timer. Det endte med at tage 67. Stort set løbet tør for mad. Vi har måttet skide flere gange under ret simple forhold. Vi har mistet en mand undervejs. Vi har været ved at dø. Der var et øjeblik, hvor jeg rent faktisk vi ramte et uvejr, og det var så voldsomt og så ubehageligt, at jeg ved egentlig ikke, om jeg har mod på nogensinde at gøre det her igen. Det har været en vild, vild, vild oplevelse. Nå ja, og så handler det om at slå svenskerne. Og det gjorde vi. Fordi de gav op. Men ja, det handler grundlæggende set om mand, maskine og jagten på frihed. Ligesom alt andet på kufferkørhandsker. Så selvom vi er til havs og ikke til lands i det her afsnit, så er det den grad værd at se med. Fordi det bliver crazy, og har været en crazy tur. Splitte mine bremsejl. Jeg ved normalt, når jeg er her på kanalen, så er det jo biler, der handler om. Men jeg satser på, at I også er til lidt fart over vand, fordi nu kommer I med Sjælland rundt på denne her BB12 racer. Det er min første tur i Sjælland rundt. Jeg er virkelig en kæmpe amatørsejler, så jeg er mest nødvendig, men vi er en besætning på 6. Og klokken er nu torsdag. Vi har start 10:45. Vi skal lige ud og mærke vinden ud i Øresund. Og så sejler vi nord om Sjælland hele vejen ned, og så syd om Sjælland, syd om Møen også, og op igen. Og hvor lang tid det tager, aner det ikke. De har lovet meget lidt vind. Besætningen er Peter Michael, skipper, Rolf. Første styrmand kan vi kalde ham. Han har været rundt 4 gange, han ved, hvad han laver. Så er der Emil. Han aner ikke, hvad han laver. Han er til gengæld super dygtig til triathlon. Lige blevet nummer 5 i Europamesterskaberne. Pelle. Han arbejder søværende, han ved, hvad han laver. Og så er der Lars Ole, helt ude foran, som er professionel triatlet, træner, tidligere windsurfer, uddannet maler. Det er en blandet besætning. Men starten går 10:45. Vender lige retur. Men vi satser på, at det kommer til at gå... Det går hurtigt, og der kommer et action, selvom der ikke er alt for meget vind. Så sættes genakkeren. Startstegn, gul bøje. Vi har et minut, til vi skal over. 1:15. Se der, de andre kører også op. Genakker, spillere. Hvorfor genakkerne lidt hjemme? De sidste finjusteringer. I forhold til motorsport, så er det jo slow sports, det her. Men se der. De her bøvl, nu kommer det. Og der er de ved at tabe i vandet. 35 sekunder, de ligger perfekt her. Ja, Rolf, der har planlagt. Chefstrategen. Skipper iskold. Emil og jeg, og vi aner ikke, hvad vi laver. Vi er egentlig bare med, fordi at der skal være nogen, der de andre skal sove. Og derover kommer rekorden. Eller favoritten. Bukkesnikkeren. Så er vi i gang. Og I kan allerede være med her til den første overhælling. Inden vi går startlinjen. Det er klasse. Vi skyder 3 små knop. Og det blæser basically ikke. Vi er nu gået over. Og vinden er lavet totalt af, så vi ligger nærmest stille. Men vi har altså mere fart på end de fleste. Og se lige, hvad der ligger der. Det der, det er buksesnikeren. Den er også sådan en 88, ligesom Hugin og Mugin her, vi sidder på. Men den har altså meget mere sejlareal, end vi har. Og lige nu, der overhælder vi. Det er den vildeste slow motion overhælling. Men ikke desto mindre, så er det en overhælling. Det svarer til, at vi kommer i en BMW 320i for 88. Og det der, det er altså M3'eren. Det er svært. Tilfredsstillende. De er så også 220 mand ombord. Men ja, lad os gætte på, at I får en lille filmbid senere, hvor de går udenom os. Men man skal jo fejre de sejre, man har, når man har dem. Så har vi sejlet 3 timer. Det var helt dødt fra starten af. Vi sejlede 2 knop. Det er så fuldstændig stille. Men nu er der fart på. Vi er på vej op igennem feltet, som vi sidder nede bagved. Men buksesnikkerne er det stadig stukket af fra os. Har vi givet leje herinde? Hvad fart skyder vi? Går vi 8 knop nu? Hvad er rekorden? Det er nok de 8. Det er 8, så
væsentligt mere end de to-tre stykker, vi lå rode med i starten. Så det går skide godt. God vind. Det er nu 5,5 timer, vi sejler fra Helsingør. Helt rundt der. Og det vilde er, vi startede i samme felt som den der salt svensk båd. 5,5 timer har vi nået lige præcis lige langt. Og vi ligger og slås med den nu i halvanden time. Det er kapsejlads, men det er også sådan lidt sport i super slow motion. Lille justering, så har vi lige en bådslængde. En lille justering, så har de en bådslængde. Det er altså afslappende. Finder du noget, Emil? Jeg kan se... Det er sgu da ham med alle bilerne. Det er ham med bilerne. Nu er det ham med bådene også. Det vil ingen anden tage. Og derude har vi selvfølgelig inspektionsskibet Tethys. Når man starter kapsejlads, så er man god tid. Og så kan man sidde og kigge på marine traffic. Og så kan man se, hvad der er for nogle fragtskib, man sætter forbi. Super nørder. Jeg tror, at sgu salt, de ligger afstand. Og når jeg er buksesneden, garanteret nogle af jer måske tænker, hvor de henter dem overhældet i starten? Ja, det var dengang, de overhældede for længe siden. De er beyond horisontlinjen et sted derude. Langt foran. Nu har jeg fået roret. Det er på mange måder bekymrende. Men de skulle tisse alle de andre. Nej, det er fordi, at de sidder og lægger planer dernede. Apropos tisse, det er virkelig for at snakke om. Den her båd, den er så lean en motherfucker-båd, at der er ingen form for faciliteter til noget som helst. Så hvis man skal tisse, så er der bare at holde fast der, og så ud over bagenden af båden, som hedder noget på bådsprog, som jeg ikke lige kan. Og hvis man skal lave stort, så op foran, hvor der er soletid, der er sådan et hul. Der står en murspand op. Så nogen overvejer Imodium, nogen overvejer bare at lade med at spise. Og jeg har tænkt mig at tage weekendavisen her klokken 5 i morgen tidligere, så tage en ordentlig spand kaffe, og så sidde derude og nyde det, ned igennem Storebælt. Det er ikke sikkert, at det kommer på film, men det vil vise sig. Holder jeg kursen stadigvæk? Sådan der. Jeg skipper og chefstrateg, de er tilfredse. Og vi er i øvrigt lige ved at runde Sjælland til øjet. Og Salt, som I godt kan huske, dem som vi nu konkurrerer med, hvor buksesnækkeren ligger 6 sømil foran os, så din er meget. Men Salt, det er dem med den lyserøde spiler derude. Feminine svenskere. De er parkeret. Det er klasse. Over and out. Vi ses på Storebælt. Den der bøje der, den markerer Sjællands Øje eller andet. Så nu kører vi rundt om her, Sjællands Øje derinde, og så er der Oslobåd, og så ved jeg ikke Oslobåd. Så var lidt træt. Målsignen. Og så er det Storebælt. Ahead. Der er fyldt med vandmænd, og vi har rigtig god tid til at se på dem. Fordi selvom det stadigvæk er Sjællands Øje derinde, så er det altså over halvanden time siden, I var på sidst. For der er ingen vind. Og nu vil jeg lige tage igennem instrumenterne, så jeg kan se, hvad der foregår. Herover. Der er sådan en vindegenot. Ikke? Den viser, hvorfra vinden kommer. Den siger, der er 1 meter i sekundet. Det er basically ingenting. Og den kommer skråt bagfra. Det kan man også se. Kører vi masten, der er en pil deroppe. Den viser også skråt bagfra. Her er der 11 meter dybt. Og hastigheden er 0. Men den er alligevel ikke. Den er faktisk 1,7 knop. Fordi det der, det er hastigheden over jorden, mens det her, det er hastigheden i vandet. Så basically, så er det på grund af medstrøm, at vi sejler 1,7 her. Og vi skal ned igennem Storebælt, og det står helt stille. Så vi kan gensætte os bare og kigge på vandet. Tal jer sejlnørder, der er det her selvfølgelig ikke nyt. Men her, der er vandet helt plant, så her er der sådan små bølgetøj på. Og det betyder, at det er et vindbælte. Så skulle vinden gerne samle lidt op her. Så skulle vi gerne få lidt mere fart på her. Det her, det er farten i vandet. Og det derovre, det er farten. 3,7. 3,8. 3,9. 4. 4,1. Og se, det er det her. Der er små bølger. Så vi får vind i sejlene. Så kører vi ind i lidt et dødt bælte igen, og så er der vindbælte derude. Små nørde detaljer, men altså, der sker ikke en dyt herude. Med, vi kan stadigvæk se bagved helt derop, der ligger Sjællands Øje. Det går bare langsomt. Ja, det er de små nørde detaljer, så nogle gange kan det godt lade sig gøre, eller godt betale sig at jagte de små krusede perioder. Men solnedgang over Storebælt. Vi har lige en halv time mere. Så går vi ned og sover. Så fra 10 til 2 er det de tre andre, som har så klokken 2. Stempler vi ind igen, og så skulle vi gerne være nede omkring Storebæltsbroen, eller måske i virkeligheden på den anden side. We're back. Ham der skulle vi gerne have overlevet i hvert fald.
fungerer også. Så er klokken lidt over 10, og nu er skibet gået omkuld ud foran telefonen. Jeg ligger her. Lars Ole kommer ned lidt. Og de tre andre. Emil, Pelle og Rold. Og vagten. Indtil klokken 2. Så satser vi på. 4 timer, ikke? Så satser vi på, at vi kommer til at sejle under Storbæltsbroen i nat. Det bliver fedt. Vi skal undgå at ramme en søjle. Så vi kan sove. Jeg bliver sikkert herresøsyg. Ikke så søs der. Men jeg har taget en pille. Så er det morgen. Storbælt. Klokken er 7. Emil og Pelle, de er ved at lense i hullet op foran, fordi at, der var lidt bølger tidligere, og når borgspydet derude det dykker ned i en bølge, så kommer der lige en smule vand ind. Og det konstaterede vi, der var hernede i kabinen. Skibet ligger den igen. Jeg lægger det lige om lidt. Rolf er ved roret, og Storbæltsbroen, det er han. Der ligger 13 både foran nu. 12 både foran. Så det er meget godt. Men vi ligger sådan lidt under lidt mellemfelt. Man kan ikke se dem derop, men de ligger lige på vej under broen nu. Og så ligger feltet hernede. Bagved. Rærsø. Vi havde rigtig god vind ved en femtiden. Der var vi helt op på 10 knop. Hvad skyder vi nu, Lars Ole? 7 knop. Så det er faldet i dag. Altså 4 timer fra 2 til 6. Hvor jeg sad og faldt i søvn på gangen. Men så har vi sådan nogle sikkerheds... ligner, vi lige hægter på. I kan se på Rolfs lort over den dernede. Så er man lige hæftet fast, så hvis man sidder og nikker lidt i natten, så skulle falde over bord, så hænger man altså stadig fast i båden. Det er talt ikke sket. Vi lavede en fed overhaling, men den var så intens, at jeg ikke lige fik optaget den. Men det var noget med, at vi gik ud rundt om en båd. Så lige det gik rundt om, der smed vi ginakken op her og nukkede vinden fra ham. Det var en svensker, der lå 10 meter fra os. Fedt. Næste gang, hvis vi kommer til at lave flere overholdninger, det gør vi næppe, så skal jeg nok sørge for at få det på bord. Nu vil jeg sove, så vi ses igen kl. 7, 8, 9, 10, 11, op til formiddagen, så er vi nok nede omkring Storstrømsbroen. Det er i hvert fald den næste bro, vi skal forbi. Så er klokken 9:45, det vil sige 22,5 timer har vi været afsted, og jeg har lige sovet. Så jeg ved faktisk rigtigt, hvordan landet ligger, så jeg må lige spørge en gang, hvad gutter? Hvordan ligger landet? Hov, der er skib i nærheden. Vi mangler vind. Hvad foregår der? Vi mangler vind. Det der sejl der, der kan jeg da kende. Hvad er ikke i seng, der lå det derude? Ja, men det er kraften. Det er Pelle, der er boet. Er det Pelle? Der, du gik i seng, så... Det er simpelthen vinden. Vinden har svigtet os. Og de kører et sejl, som er bare bedre. De kører et større sejl. Dybere ja, sejl. Men dybere. Så var der jo også en familie, vi skulle hjælpe, som var kommet i havsen. Ole, han er en, Lars Ole er en født storyteller. Der er sådan en smart app, TrackTrack, hvor man lige kan gå ind og følge med. Og så kan man se, hvordan det går. Jeg ved ikke, Pelle, du har ikke noget netforbindelse? Nej, der er ikke så meget, der er ikke så meget forbindelse på TrackTrack. Nej, men når man har forbindelse, og ikke kraftværker derinde suger alt 5G i nærområdet, så kan man se. Og jeg tror, vi ligger sådan totalt en 14? Ja, 14-15 stykker. 14-15 stykker i det samlede løb. Og lige nu foregår alt bare i slow motion. Hvad sejler vi? 2,5 knop. Nå, så tror jeg bare, at vi laver lidt kaffe og æg og bacon og skær noget mango. Og... Eller nogen, der er ikke noget køkken. Hvad for noget kaffe kan vi få? Vi spiser en sandwich. Vi kan lave næstkaffe. Ja, apropos det. Vi er stadig en fuld besætning. Der er ingen af dem, der har skulle lave bummelum. Men skal du ikke jinx den? Og det, skal, og det foregår op i hullet der, hvis man skal nemlig, fordi toiletter er heller ikke noget af. Så det med kaffen, det er altså det er ikke bare for sjov. Det kræver mandsmod, hvis man går ned ad den vej. Ring af. Vi laver en status, når vi har sejlet 40 timer. Glem lige en enkelt ting. Kan I huske salt fra i går, svenskerne? De ligger. Kan I se dernede, der er lyserød flag? Det kan I ikke med den her, men nu skal jeg prøve at zoome helt ind her. Helt dernede. Måske de skal bruge... Dernede ligger der et lyserødt. Et lyserødt flag. Og det er vigtigt nu, hvor buksesnikkeren, som vi så heroisk overhalede 12 meter over stregen i går, ligger. Rolf, hvor langt ligger de foran? Omkring 25 sømil. Ja, så de ligger omkring 25 sømil foran, så nu er det svenskerne i stedet for, der er ærkerivalerne. Og de er lige nu parkeret godt og solidt et eller andet sted op ved
Ja, så jeg havde egentlig lovet at vente indtil der var gået 4 timer med lige at opdatere. Men nu skal I se her. Det er tit det, der sker, når man sejler. Så bliver man frustreret over, at der ikke sker noget, og så tænker man alternative tanker. Skipper, han er ved. Det er noget med, at genakken skal ud på den her stage, og så bliver det bedre at fange vinden. Og lige nu, vi var lige oppe på 3.9, så vi skal håbe på, at vi får mere fart end 3.9, hvis det der projekt lykkedes. Den på der. Der, så skal vi have en stage op. Vi skal have noget stage op på den. Jeg ved ikke, hvor den er. Den er på plan 1. Der kom vind i. Fart. Vinden er den samme som inden. Det ser fedt ud. Farten er nogenlunde den samme, men det ser pisse godt ud. Giver det nu? Det er lidt hurtigere før. Ja, vi har vundet 0,2-ish. Vinden er den samme. Og vi går plat ind. Og det er vigtigt, at du står der. Stage op, siger jeg. Og så ser det federe ud. Det er bare en federe sejlføring. Er vi inde, Emil? I forhold til cykelsport og Lions. Det her, det er mere... Det, nej, det gør noget, ikke? Det er federe end det andet. Hvad siger du nu derovre? 3.8. Ah, det ser sgu lidt potent ud, når man står hernede fra. Det ser godt ud. Ja, det gør jeg. Bare stå på bunden. Nej, ikke rigtig. Projektet er løbet. Frustrationen er afværget. Og nu er det morgenmad. Så er vi 24 timer inden i sejladsen. Det var i går. 11.15. Starten gik. Vi har 0,7 meter sekunder. Så er der cirka 3 knop. Og Peter Michael, er vi halvvejs? Det tror jeg. Er vi ikke det? Jo, jeg tror, vi er halvvejs. Fordi at vi er ikke røget under Storstrømsbroen endnu. Og der er god tid til lige at sidde og, samle sig. Men hvad har vi nogen idéer om vind? Hvad vi kan forvente? Hvad der kommer til at ske? Jeg tror desværre, den bliver svag ude gennem Grønsund. Ja. Måske skal vi ligge og krydse i svag vind. Men når vi runder Møns Klint og skal nordpå op igennem Faxe Bugt, Køge Bugt. En prognose har sagt sådan okay vestenvind. Ja, det skal vi bede om. Det er vores båd, det kan godt lide. Flat vand. Ja. Flat vand og en foran tværs eller halvvind mod Dragør, ikke? Jo. Men lige nu sejler vi 3,2 knop på 0,8 meter per sekunds vind. Det er egentlig okay. Ja. Men det er alle, der står stille. Ved en lidt intimistisk sejlsætning. Ja, vi har taget genakkeren og holder den ude med vores spilerstage. Vi kører lige, så klapper den sammen. Den vi snakker om før, den har vi bare lige flyttet over til den anden side nu. Men I kan se derinde, Blues, som vi har ligget og slås med hele natten, de ligger stille. Derude, Black Magic, de ligger også rimelig stille. Og så er det som om feltet der, de er gået længere sydover, og de indhenter lidt. Men faktum er, de kan godt kalde det en kapsejlads, men det er mere sejlads, end der er noget som helst kap i det her. Det er slow motion, slow living, det er nærvær på havet. Vi er pisse frustreret, vi bare godt har noget vind. Det er ikke fordi, at jeg vil genindspille Titanic-scenen. Jeg er gået her foran. De sidder nede bagved og griner, gør de. Fordi nu kan jeg prøve bådens toiletfaciliteter. Spand med vand, toiletpapir og sæbe. Og prøv lige at se en udsigt. Ha? Det er det, man kalder a loo with a view. Det var sgu næsten udramatisk. Skuffende. Var det også udramatisk og lidt skuffende for jer? Ja, ikke? Der var ikke rigtig noget. Nej, der var ikke noget cirkus. Men hey, første mand, der brugte toilettet på Huggin og Muggin. Så er der simpelthen en afslapning. Skipper, han er gået i caféen. Blevet kogt vand. Der er daimchokolade. Det er nemlig det. Og der er jo noget med daimchokolade i øjeblikket. Læg den der, er der det? Og roserne. Nå, de laver, er det marabu eller daim?
kører godt. Nå, men skynd os. Men nu er vi i international farvand. Så er der noget andet. Så må man så reglerne anderledes. Men ja. Skal jeg hive hjem på den skinakker der? Nej. Nej, vi skal ikke. Vi skal ingenting. Det som Rolf siger, det er fuldstændig rigtigt. Vi skal drikke kaffe, spise chokolade. Og Rolf, kunne vi lige få vejrudsigten næste 12 timer? Hvad siger de? Jamen det siger mellem 1 og så er der kigger den på 2 sekunder, så går den på 1 igen. Og det vil sige, at vi kommer til at sejle 4 knop, hvis vi er rigtig heldige, og ellers så ligge her og rode. Og så er det godt, at jeg har fået afmestificeret det der toilet. Jeg er ikke bange for noget som helst mere nu. Andet end at jeg først kommer hjem på mandag. Klokken er 17:30. Vandet er helt fladt. Der sker ikke en skid. Det her er det første content, vi har haft i flere timer. Og han virker som om, at han bare skulle... Madiken! Det er et sjovt navn. Er der overhovedet ikke nogen på broen? Det er autopilot. Han gider ikke sjældent rundt. Der står også en tisser bagpå. Det er en kyprioter. Næ, Limassol, jo. Kypern. Nå, men ellers så er der liv og glade dage. Det er striberne lige taget hjem. Lige om lidt, så kommer cateringfirmaet. Med, hvad er det, vi skal have, skipper? Vi skal have bøf stroganoff. Bøf stroganoff. Vi skal have sutter. Og Emil, han skal bare bede om sutter. Og det er bolcher. Hvis du ser med, Tanja. Og så er der Storstrømsbroen dernede, som har ligget der. Ja, de sidste mange timer. Og vi kan se, der er nogen, der begynder at falde fra. Der stryger sejlet og melder ud. Nå, nu tror jeg, der skal ske noget med sejlsætningen. Kan jeg mærke på Rolf, han blev urolig. Chef og ting. Vi ringer i. Klokken er 7, og det har stået fuldstændig stille i timevis. Det har taget 7 timer, så 15 sømil. Eller 15, ja. Nu sker der til gengæld noget. Tordenvejr, blæsevejr, og de kommer alle sammen nu. Og vi skal alle sammen igennem den midterste fag over på Storstrømsbroen. Vores favorit konkurrenter, Salt, svenskerne, de sejlede hjem. De gad ikke mere. Så er vores næst mest favorit konkurrenter, 007, Black Magic. De har også drejet sejlet og sejlede hjem, fordi at de gad ikke at ligge her og kede sig i ingen vind. Så nu er det dem derovre. Silje, tror jeg måske, der. Noget af det, der er så forbandet mærkeligt ved det her kapsalads, det er, at det ene øjeblik, så ligger alt stille, der sker ingenting, og så går man nedenunder og laver mad. Så kommer man op 2 sekunder efter, og så er der kapsalads for alle pengene. Det er indhentet. Der er drama og tordenvejr derovre bagved. Og nu handler det om at komme først under Fejebroen, som er helt hernede. I horisonten under. Men der er smæk på. Det er smukt. Og lige om lidt skal vi have bøf stroganoff. Storstrømsbroen, Fejebroen, bøf stroganoff. Og det, der er interessant her, er alle de både, der stikker mere. Er det mere end 2.10? Det bliver meget rigtigt. Ja, alle de både, der stikker mere end 2.10. De skal under Fejebroen og syd om Møn, mens alle de små både der, dem, der trækker den vej derover, de går gennem Bøgestrømmen overne der. Og vi har et gigauvejr hængende der, som giver os dejligt meget vind. Emil, hvad siger den? Hvor hurtigt sejler vi? Den siger 7-0. 7-0. Og masser af tordenvejr. Vi står derinde og tager det. Det her, det er det klammeste. Så sidder lige og spiser aftensmad. Så bryder helvede løs. Storm. Vores genak, den er blaffet ud. Det er kaos. Det er helt vanvittigt her. Nu planer vi. Vi går 10 knop under Fejebroen. 11,5. Det er en ny rekord. Jeg tager lige billeder. Det er seriøst noget af det klammeste, jeg ved for i mit sejlerliv. Bare sidder hernede og ikke ved, hvad der foregår. Og man kan bare se på det.
skipper. Og Rolf, de er ekstremt alvorlige. Emil er lige så meget, men han er ligesom mig, han ved ikke, hvad der foregår. Og Ole, han ser også meget alvorlig ud. Og det er dem, der ved, hvad der sker. Ja, jeg tror også bare, det er jo fordi, man ved, man kan svømme ind, altså, så er det lige, ja. Men det bliver lidt spændende. Og lige med den bøje der. Ja. Du går lige på den nu. Vi skal finde en bøje. Det var ligesom den der sidste forår der, hvor den bare steg og steg og steg. Og der har du ikke fået båden nu. Vi var ude og sejlede. Det er kvitteret sådan. Ja, den kom simpelthen så hurtigt. Jeg havde Aske, så havde bare Jens med, og så Jens' søns. Kvart over syv lørdag morgen. Startede torsdags. Det er 44 timer. Vi har været afsted og se et smukt syn. Møns Klint. Når vi kommer lidt herud, så går vi bare nordover, og så er det både Drage og Helsingør. Det har taget noget længere tid end først antaget. Men vi skal ud i god fart, hvilket er rart. God vind, men altså vandet her. Peter og Michael, har du været i gang med strygebrættet, mens jeg sov? Den har fået med det helt store. Hele natten har han strøget. Men altså, det er faktisk meget, den her båd kan meget godt lide, når vandet er fladt, men lidt mere vind. Så vil vi flyve afsted. Desværre, så skal vi ikke gøre os forhåbninger om. Hvad siger den noget? 3,7 meter i sekundet, siger den noget. Konkurrenterne, de har fået med krøllejernet. Ja. Konkurrenterne har fået krøllejern. Det meste, de bare givet op, mens jeg har sovet. Jeg har sovet fra 2 til 7 her. Der er der i hvert fald 8 skibe, der er gået forbi på motor. Og når de går forbi med motor, så er det fordi, de har sagt nej. Vi skal ikke mere. Vi skal hjem. Der er konfirmationer, der skal holdes. Fødselsdage. Receptioner, hvad ved jeg, familiemiddag, men der er ikke særlig mange, der har sat så meget tid af, og vi havde også regnet med, kan du huske det, vi startede først, Peter Michael? Der snakkede vi, at det bliver 35 timer, ja. Og nu bliver det i hvert fald 55. Jamen, Herfra kan vi gå til Drage, kan vi gå til Helsingør herfra på 11 timer, den vind her. Vi sejlede i Rødvig, Helsingør på 7 timer, da vi sejlede den op. Der blæste det rigtig godt. 4 timer mere. Ja, det bliver det omkring. Men vi har en til søndag kl. 15, hvor det hele blæses af. Det kan vi godt nå. Siger jeg. Oh nej, famous last words. Jeg ringer ind, jeg siger noget dumt. Så er vi i køkkenet med den franske café-ejer. Oui, c'est vrai. Bonjour. Je suis un café de Paris ici. Oui, oui. La mer. Un peu lait de pulver. Merci. I denne her udsigt, ikke? Altså ikke mange caféer, der kan diske op med sammen. Kryslak og hjemhavnen ligger ret forude. Den skal vi ikke forbi, den skal vi forbi. Hvad skal vi ikke i? Den skal vi forbi. Helt vejen til Helsingør. Shit, det kommer til så lang tid, det her, mand. Det er med undskyld, du ikke mener, det skulle være en lang film, men det er vindens skyld. Filmen havde været færdig for 10 minutter siden, hvis ikke det var fordi vinden var gået i stå. Og så havde ikke fået uvejr med, vel? Det var det fede. Eller det første uvejr, ved man ved. Hurtigt kig på havet, taler sit klare sprog. Vi har nu været afsted lidt over 48 timer, og jeg må ærligt talt indrømme, jeg havde måske forventet 40, hvis det var dårligt, 35, hvis det bare var almindelig vind. Skipper prøver at skabe fremdrift. Møns Klint er dernede. Det er sådan nogle timer siden, vi var der. Hjemhavnen ligger derinde i horisonten, Rødvig, men vi skal altså op igennem Øresund, ud over Køge Bugt, forbi Dragør, rundt og ind, før vi er i mål i Helsingør. Det kan godt være, at vi kommer til at skal have endnu en gang aftensmad til søs. Men talt held, det har I jo ikke set. Madwise, der har vi haft herinde. Den her container der, der har været 30 sandwiches, så har vi haft masse slik, som vi godt igennem. Så har vi noget Nutella og brød herinde i skabet her. Vi har kørt, så ned under Rolfover, der ligger et lokal med cola og et med vand. Og vi har masser af vand dernede også. Og så er der lidt rugbrødsnacks og måske lidt æbler og noget tilbage herinde. Så det er lidt forskelligt i stedet. Vi har rundt givet en banan, du, og nogle salami sticks og noget. Så vi kan næsten sejle 50 timer, før vi dør af sult eller tørst. Og med den her fart,
på buden være 0,6 knop, så er der altså også lang tid til Helsingør. Hvad er der her fra 60 sømil? Ja. Så er det 100 timer. Med 0,6 knop. Jeg skal altså godt ved dør tørst og sult alligevel. Det er det ikke jo. De har lovet lidt blæst igen ved en femtiden. Ved hvad? Ved en femtiden. Så vi skal bare sidde på vores flade i 5 timer og drive med stil. Som jo er den bedste betegnelse på den her sejlads. Er det vind, jeg mærker nu? Jeg føler, jeg mærker en smule vind. Jeg siger vindmåleren. 0,3. Vi bruger til en skid. 48 timer nede. Her er vi sidder og savner action hele dagen, og nu går det bare amok derude. Det er seriøst dårligt vejr. Kahytten er gjort totalt klar til uvejr. Belært af i går har vi beredt os, som var vi. Ja, vi skal huske åbningsscenen fra Saving Private Ryan. De lovede vildt tordenvejr og regnvejr. Så nu sidder vi helt klar til det store regnvejr, og det er bare sådan nedere en dansk sommerby. Men hvad fanden? Ja, hvad er vi oppe på? Vi er klar. Hvad sejler vi? 2,2 og 1,5 meter i sekundet. Okay. 1,2 meter i sekundet. Og vi sad til, at vi skulle tage sikkert på at lege. Men det viser noget, hvordan menneskehjernen fungerer, ikke? Hvis man har haft det på hele oplevelsen, så forbereder man sig. Og vi var så forberedt. Men altså, bare sådan helt almindeligt trist sommerregnere. Vi sidder lige og ser et video med en af sejlerne, som er kommet i mål. Og han siger, at det har været en sindssygt lang sjælland rundt. Og den har så sat ret i. Jeg ser derude. Det kan jeg sikkert ikke gøre. Men det er det, jeg ved øve efter. Der er nogen derude, der har en endnu længere sjælland rundt end ham der. Fordi vi er stadigvæk 45 sømil. Vi tog på vores tredje nat, men til alt halv gør vi det til en følge, der underholder inde på Drager af Byfest. Lidt træt nu efterhånden, men altså. Hvad skyder vi, Lars Ole? Vi skyder vel en en time. Vi har rykket os 500 meter. Det er helt stille. Men nu er det lige inde ved Dragør Byfest lovet, at det kommer til at se det vildeste pyroshow, vi nogensinde har set. Så lad os da lige se, hvad de kan i Dragør. Det skulle være virkelig vildt. Altså, det har aldrig været så vildt. I hvert fald ikke i Dragør, eller i hvert fald ikke så på Dragør Fort, sagde han. Så er det brugt derbort. Det der. Kronborg. Det er 67 timer siden, vi strøg ud af havnen og tog starten, hvor vi lige nubbede buksesnikkeren. Hvorefter den så bare strøg afsted, og vi aldrig så den igen. Forventningen var, at det ville tage 40. Det har været det mest vanvittige race. Jeg har faktisk været alvorligt bange undervejs, og her i nat. Efter, de fik jo et gang i byfesten nede i Dragør, og det fik jeg bare ikke lige optaget. Jeg gik ned og sov, og så stormede det op. Der var et par tordenby op igennem Øresund, hvor den var helt ned at ligge igen. Jacques Cousteau-style, og det jeg mener med det, at man kan kigge ud af vinduet, så der er vand. Det er ubehageligt, synes jeg. Og jeg var faktisk lidt bange. Jeg ved ikke, men jeg har mod på en tur mere. Det har jeg nok. Den her båd er ret fed, Hugin og Mune, men den er meget, det er lidt som surfboard, og den er ikke god, når vejret er voldsomt. Når det er fladt vand, som på den første dag, hvor vi lå og sejlede omkamp med salt, så er den fed, men når det er, så er det creepy. Når der er vindstød, det skal den altså ikke bede om. Janne Kowander, 007, Black Magic er udgået. Mars, ved jeg faktisk ikke, om de kan foran os. Salt gik under med motoren og Slåsundsbroen, så de er også ude. Så vi overlevede mange bare på at blive ved. Vi skal også være ærlige, der var der mytteritendenser. Folk, der har lyst til at stå af. Men vi fik vind op igennem Østet. Op igennem Storbrug. Op igennem. Ja, jeg er træt.
Øresund. Og nu ved Kronborg. Det er fascinerende, hvordan naturen, altså hvordan elementerne. Og så prøv at se, nu er der bølger her, ikke? Vi har haft helt fladt vand, vi har haft de sindssygeste stormstød, vi har haft stabilt vejr ude på Storebælt. Det er vildt, hvordan man som menneske bare er fuldstændig overladt. Du kan ikke planlægge en dag, jeg skulle have lavet bilnyheder, det skulle have været på om 2 timer. Nu havde jeg tænkt mig, at skulle lave lørdag morgen. Jeg er først i havn søndag morgen. Der er noget humbling, altså man bliver lige mindet om, hvem der har handskerne på, når man kan ud på en sejlbåd. Og det er værkuderne, og det er... Det er i hvert fald ikke dig. Du kan lægge en plan, og den plan holder sjældent. Men det er godt at have en plan. Vi er jo til at være nærmest løbet tør for mad. Og mig og en af de andre nåede 2 gange på potten herude. Og en gang. Og der er 2, der simpelthen har holdt sig hele vejen igennem. Det er crazy. Mand, maskine mod elementerne. Og så man kan bevæge sig uden at skulle bruge kræfter. Altså der er ingen benzin, der er ingen, det er bare vind. Altså det... Det synes jeg er fascinerende. Jeg tror mest en del, jeg er en landkrabber. Men det har været sjovt. Og jeg skal ikke afvise, at jeg tager turen. Fra Kronborg til Kronborg. En gang til.